Tak. Nå, Anders, jeg har kigget lidt på din fremgang den seneste tid, og jeg må sige, at jeg er imponeret. Jeg har tænkt mig at få frem dig. Tak, chef. Det betyder meget. Du må gå nu. Mange tak. Hvornår kommer far? Han kommer sikkert lige om lidt. Nå. I må gerne åbne gaverne nu. Tak. Ej, lige hvad jeg ønskede. Tak, mor. Det var så lidt. Åh, hvor er de flotte. Tak, mor. Selv tak. Men hvornår kommer far? Det ved jeg ikke. Vi ventede på dig til fødselsdagen. Ungerne, de er helt ude af den. Fødselsdag? Det havde jeg sgu glemt. Så har du eddermame også bare at hente dem efter skole i morgen. Jeg skal til et vigtigt møde. Ja, ja. Hej mor. Ja, far han kommer ikke, og ja, vil du ikke også sidde og hente os? Tak. Mor, hun kommer om en halv time. Ja, okay. Far han kommer nu. Goddag. Tak for i dag. Vi ses på næste onsdag. Farvel, Frederik. Hej. Hvor har du været? Ved du så ikke, hvad klokken er? Du glemte at hente børn efter skole. En tiden før jeg skulle fremme. Du får altså én chance til. Ellers er den, der er skrevet, så tager børnene med mig. Ja, jeg skal nok gøre det godt igen. Tak for isen, far. Det var altså lidt. Kan I lide den? Ja. Hvad smager den af? Lemon. Åh, det er min yndlingssmag. Også min. Ikke min. Anders, kom lige herind. Kom ind. Sid ned. Du har haft alt for meget fravær her på den seneste tid. Hvordan kan det være? Jeg har haft problemer derhjemme, chef. Du er fyret. Undskyld, jeg beklager, chef. Jeg kan gøre det meget bedre. Du må gerne gå nu. Hej. Hej. Jeg har dårlige nyheder. Hvad? Jeg er blevet fyret på arbejde. Ej, hvor er det surt. Ja. Jeg har også noget, jeg godt vil snakke med dig om. Hvad? Jeg har ikke været ærlig fra starten af. Jeg har været der utro. Ud med dig, nu! Ud, nu! Ud med dig, jeg gider ikke se mere. Det kan jeg godt forstå. Ja, så må vi håbe, der kommer nogen i dag. Ja. 1 for 20 uden at lyve. 2 for 40, det burde du gøre. Kun 1. Jeg vil ikke have 2. Mange tak. Nå, hvordan blev du så hjemløs? Jo, min kone gik frem, og jeg mistede mit job. 1 for 20 uden at lyve. 2 for 40, det burde du gøre. Er du sikker på, at du skal have glæde? Jeg er sikker på, at jeg ikke skal have 1 for 20 uden at lyve. 2 for 40, det burde du gøre.
Nå, hvordan blev du så hjemløs? Jeg skal ikke huske. Lad os gå i skraldespanden og se, om der kan vinde.